produkter, der understreger enhver klipning. For skønne looks med glans, paste, pomader og gels. Der er en til enhver. Alt fra blødt til stærkt hold, struktur og mat, eller sleek og shiny. Matte modler er en stærk voks. Det er en voks, som har en fast konsistens og skaber struktur, hold og luftige resultater. Matte modler har en masse styrke fra sine ingredienser. Kombinationen af rikinusolie og jojobaolie gør, at voksen plejer under styling. Spider Cream er en fleksibel voks, der kan arbejdes i løbet af dagen. Den kan anvendes i det korte til mellemlange hår. Spider Cream skaber et let hold og en cool struktur. Kangoo Fiber er en voks, der kan tæmme tykt og styrligt hår. Voksen er elastisk og fleksibel. Med en cremet konsistens er Kangoo en voks, der er glansfuld og let afstivende. Stilerpomade er god til kunden, der gerne vil have et fast hold og et hår i kontrol. Pomaden er glansfuld og vandbaseret, så den er let at vaske ud. Med kombinationen af rikinusolie og jojoba får pomaden sin fugt og næring, samt sit blanke look, hvor al styrken ligger i bivoksen. Pearl Gloss Gel er en gelé, som er ekstra stærk. Den har et blankt finish og er ideel til wet looks, og kan anvendes i fugtigt samt tørt hår. Med kombinationen af rikinusolie og pentosanol bliver håret fugtet samt næret under en stærk styling. Jelly Extreme Styler er en reflekterende gelé, som er god til wet looks. Den er ekstremt stærk og ideel til at skabe detaljearbejde, som skilninger og lignende. Rikinusolie fugter og nærer under styling med Jelly Extreme Styler.